Velkommen til Duka City 2014. I dag, der står vi her den 12. juni på det sted, hvor vi skal have lejrplads i 2014. Det bliver simpelthen fra den 27. til den 29. juni, vi alle sammen skal samles her. Og lige nu, der står jeg i på Fjordmarken i Aalborg. Det er der, hvor der altid ligger cirkus, der kommer og underholder her. Vi skal også underholde, fordi vi skal simpelthen have lejrplads, og vi skal have scene, og vi skal have kæmpe infotelt hernede. Og vi regner med, at der kommer mellem 1.500 og 3.000 spejdere i alle mulige forskellige farver og former. Men vi skal også have nogle aktiviteter. Aktiviteterne, dem vil Peter fortælle noget mere om. Så er vi så kommet til havnefronten her i Aalborg, og lad os lige gå ud og kigge lidt på de muligheder, vi har for aktiviteter. Heroppe kan vi nemlig se områderne. Når vi kigger herude, så er der masser af græsareal, og så er der masser af vand, så man kunne godt forestille sig, at der kunne blive nogle vandaktiviteter. Så er vi på Nordkraft. Kan vi vide, hvilke aktiviteter vi kan lave herinde i det her store rum? Så er vi kommet ned til Østeranlæg, hvor der er noget vand, der er lidt mere stille nede ved havnen. Og det kunne man måske bruge til at lave tømmerflåder ved. Der er også en hel masse græs hernede, og det kunne da godt være, at svanerne over, at de gerne vil have lidt underholdning her næste sommer. Nå Peter, har du forvist nogle af de steder, vi skal holde aktiviteter næste år? Ja, jeg har fulgt lidt rundt i byen og vist de der steder, hvor vi kan lave nogle fede aktiviteter. Ja. Hvad med dig? Har du forvist nogle af de sommerne? Jamen det har jeg forvist hele pladsen. Men I kan gå ind og finde mange flere informationer inde på vores hjemmeside, som hedder duka-city2014.dk. Og I kan også gå ind og like os på Facebook, hvor der også vil komme rigtig meget mere information, jo nærmere vi kommer. Men så er det bare at sige tilbage. Vi ses til Duka City 2014.